Til at starte med, der vil vi gerne vise, at længden af vektor AB er lige med kvadratroden af B1 minus A1 i anden plus B2 minus A2, som er afstandsformen for vektor AB. Der kan selvfølgelig ikke bare stå B2 minus A2, men der skal også lige være en parentes, og så står det i anden. Jeg vil vise, at vektor A minus vektor B er lige med A1 minus B1 og over A2 minus B2. Og det kan vi så gøre ved, hvis vi starter med at tegne en graf. Og vi har en tilfældig vektor, som løber her. Det kan vi så kalde A-vektor. Så har vi to enhedsvektorer. Vi har vektor I, og vi har vektor J. I løber langs x-linjen, og den har koordinaterne 1 over 0 over 0, og den her det er så I-vektor. Og langs y-aksen der har vi så j-vektor, som vil være 0 over 1. Da den for hver gang, der må hele tiden gå 1 op og 0 til siden, og I vil altid gå 1 langs x-aksen, 1 langs x-aksen med 0 opad. Så for at bestemme længden på en vektor, så vil vi sige, at vi vil gå ud her. Så vil vi sige, at det her, det er så A1, og det her, det vil være A2. Og for at udregne A1 eller A2 vil man altid kunne sige, for A1 vil vi så altid gange sige I vektor ganget med A1, og her vil vi så sige J vektor ganget med A2. Når vi så har, så vil vi så kunne finde ud af, hvordan vi udregner vektor A og vektor B hvis, i den her. Det kan vi godt så gøre ved at sige, A-vektor er lige med I-vektor ganget med A1 plus vektor J ganget med A2. Og det vil så være det samme med vektor B, hvor vi vil sige I-vektor ganget med B1 plus J-vektor ganget med B2. Beviset for sætning 2. Som er at A minus A vektor minus B vektor. Det giver så I vektor gange A1 plus J vektor gange A2 minus I vektor gange B1 plus J vektor
j-vektor gange b2. Vi kan så bare hæve parentesen, så vi skriver a minus b-vektor vil give i kvadrat as plus j-vektor gange a2 minus i-vektor gange med b1 plus j-vektor gange med b2. Det kan vi så ændre til, at der kommer til at stå i gange i-vektor gange a1 minus i-vektoren for b1 plusset med j-vektor gange med a2 minus j-vektoren for j-vektoren gange med b2. Det vil så gøre, at vi får j gange med a1 minus b1 plus vi får i gange med plus j gange med j-vektor gange med a2 minus b2, som vil gøre, at der vil stå a1 minus b1 over a2 minus b. Det vil så sige, at a-vektor minus b-vektor er lige med a1 minus b1 over a2 minus b2. Til at starte med, der vil vi gerne vise, at vektor AB er lige med B1 minus A1 over B2 minus A2. Og det kan vi gøre ved at tegne en vilkårlig vektor ud fra origo, som så vil hedde OA. Og så kan vi så tegne en vektor, der går videre herfra. Den vil så hedde AB. Her har vi punkt A, og her har vi så punkt B. Så vil vi så få en sumvektor fra origo ud til B, som vil hedde OB. Vi får ligesom finde ud af, hvad OA og OB er. Så kan vi så sige, OA er lige med A1 over A2 minus O og minus O. På grund af, fordi at O det er origo, så vil det begge to bare være 0, og så vil det så bare være A1 over A2. Og det samme vil det være med OB. Det vil også bare være minus eller B1 minus O og B2 minus O. Så det vil så også bare give B1 over B2. Så vil vi så gerne udregne så den her længde af AB. Det kan vi så gøre ved at sige OA vektor, og det er det også,
vektor OB og vektor OA. Det kan vi godt ved at sige OA minus AB, så er vi i gang med at finde ud af, hvad er. Det giver O vektor OB, som er vores sumvektor. Derfor bliver det ikke så vi kan så fjerne OA på begge sider ved at sige OA vektor minus AB vektor. Og så kan vi så fjerne OA på begge sider ved at sige minus minus OA vektor. Og så gør det på den anden side af lighedstegnet, så der også vil stå OB vektor minus OA vektor. AB vektor er lige med OB vektor minus OA. Det vil så sige, at AB vektor vil være lige med, ligesom vi havde før, så OB vektor den er B1 over B2 og minus OA vektoren, som er A1 over A2. Så kan man så lægge parenteserne sammen, så der vil ende med at stå AB vektor er lige med B1 minus A1 over B2 minus A2. De afstandsformen en gang til. Fordi vi ved jo, at længden af vektor A, det vil være kvadratroden af A1 i anden plus A2 i anden. Så for det er så, hvis vi så vil gerne have længden af vektor AB, så ud fra afstandsformen vil den jo så hedde kvadratroden af B1 minus A1 i anden plus B2 minus A2 i anden. Et eksempel for at udregne længden af AB-vektor kan vi så sige, hvis for eksempel at vi har A, som har punkterne 4 over, eller har punktet 4,2, og B har punktet 3 over 1, så vil det så sige, at vektor AB, eller længden af vektor AB, vil være lige med kvadratroden af B1, som er 3 minus A1, som er 4 i anden, og plus B2, som er 1 minus A2, som er 2 i anden. Det vil så sige, at længden af vektor AB vil være kvadratroden af minus 1 i anden plus minus 1 i anden som giver kvadratroden, så det som vi giver kvadratroden af
minus 2. Jeg kan godt lige se, at jeg har lavet en fejl her, så selvfølgelig skal der minus 1 skal stå i parentes her, og minus 1 i anden. Vi giver plus, så er det 1 plus 1, fordi at det minus 1 i anden bliver plus, så det er ikke minus 2, men det er bare kvadrat rundt af 2, der vil være svaret.